Koldbryg er heldigvis blevet mere og mere populært herhjemme i København efterhånden, men det er stadig min opfattelse, at der ikke er nok folk, der kender til det, og det er selvfølgelig ærgerligt, når det smager rigtig godt. Men fordelen er ligesom, at når man bruger koldt vand i stedet for vand ved høje temperaturer, så ekstraherer man ikke de her bitre olier og bitre fedtstoffer, som er i kaffen, som bliver udvindet, når man bruger vand ved høje temperaturer. Det undgår man ved at bruge koldt vand. Så man får en meget mere, blød og meget mere sød, meget mere ren, mild, fin kop kaffe, som stadig er meget fyldig og så også er meget læskende. Den måde, jeg laver det på derhjemme selv, det er at bruge den her kaffesok af det. Det er sådan en bomuldssok, som er helt finvævet, og derfor får man ikke alt for meget snavs og for meget støv med i koldbryggen, når det er færdigt. Man tager den simpelthen bare op, og så er det helt rent og helt klart og til at drikke. Man skal bare kværne kaffen rigtig groft, og så bruger jeg ca. 70 gram kaffe til 1000 gram vand. Det er ligesom de måleforhold, jeg bruger. Man kan selvfølgelig lave en koncentrat, eller man kan lave det mildere, eller hvad man nu har lyst til. Det er alt afhængigt af smag. Der er mange måder at lave det på. Så det er faktisk bare groft kaffe op i den her. Man skal selvfølgelig huske, at vandet herhjemme i København er rigtig tilkalket. Så man er nødt til at bruge enten filtreret vand med sådan en her kande, eller bruge noget mineralvand, man køber nede i supermarkedet. Det er helt klart at anbefale. Når den har trukket de her 14 timer, så er det faktisk bare at tage sokken op, sådan her. Lige lade den dryppe af, rense den bagefter, og så er den faktisk klar til at drikke.